Jamen, de formelle krav er jo, at man har aflagt folkeskolens afgangsprøve i 9. klasse, og at man er erklæret uddannelsesparat. Og hvis man er det, så har man krav på at komme i gymnasiet. Ikke nødvendigvis på Esbjerg Gymnasium, men på et eller andet gymnasium. Udover det, så er det jo et spørgsmål om, hvor man bor. For det er jo nærhedsprincippet, der bestemmer. Ja, der skal jeg jo næsten spørge eleverne, men altså, sådan som jeg forstår det, så er det godt. Altså, de har det godt i klasserne, de har det godt sammen, ikke? Og der er mange forskellige aktiviteter ud over undervisningen, som rigtig mange deltager i. Så jeg tror, at der er et godt fællesskab. Altså A-niveau er de højeste niveauer, ikke? Og for at få en studentereksamen, der skal man have 4 A-niveau-fag. Og 2 af dem har alle, det er historie og dansk. Og så er der 2 andre, hvor det ene, som sidder det væk, ligger i en studieretning, som man kan vælge. Og A-niveau-fag har man typisk i 3 år. Og der er typisk flest timer i dem, og man har også en skriftlig eksamensdimension, bortset fra historie. B-niveau-fag har man typisk i 2 år. Der er i nogle af dem også en skriftlig dimension, ikke i dem alle. Og C-niveau-fag, det er sådan, man typisk har i 1 år. Der er stort set ikke aldrig. Jo, det er der i skriftlig matematik, eller i matematik på C-niveau, der er også noget skriftligt. Men ellers er der som regel ikke nogen skriftlig dimension.